apocalypse. Hej så folkens, og velkommen tilbage til min kanal. Det er Tessa 1400 her. Og ja, det er rigtigt nok. Dette er Subnautica. Jeg vil så allerede starte med at sige, at jeg er snydt, hvis man kan sige på den måde. Jeg har først startet serien nu her, hvor jeg faktisk noget rigtig godt lagt ind i spillet. Fordi meget af spillet, det handler simpelthen om at samle en masse ressourcer. Og man starter herinde i den her life pod, der hedder life pod 5. Og når man starter, jamen, så er der ildebrand, og der er hernede på gulvet, der er der en fire extinguisher, altså en brandslukker. Og så starter man med at slukke ildebranden der, bum bum bum. Og så starter man simpelthen ud med at enten at tage en tur ud i vandet, plask, eller også, så kravler man op ad den her. Og det første man ser, ja, det er selvfølgelig i dagtimer, man ser det, så ser man den her store rumskib, man er blevet slukket ud af, i brand, som jeg kan se her nu. Men det handler meget om at samle ressourcer. Det er altså survival-spil. Man har selvfølgelig forskellige muligheder til at starte spillet med. Man kan selvfølgelig kan man tage free mode for eksempel, hvor man stadig kan tage imod skade, og man kan også tage det der hedder en creative mode, hvor man så man bare har mulighed for at kunne bygge alle tingene. Men det samme. Det er survival mode, og jeg er noget af pommeren til langt. Jeg har fået mere end alle mine tools. Jeg tror, der er en eller to, jeg ikke har bygget endnu, men jeg ved ikke lige, hvad jeg skal bruge dem til pt. I øjeblikket. Men lad os lige dykke ned i vandet, hvor det hele foregår ellers normalt. Og her er den base, jeg har fået bygget op i løbet af de mange timer, jeg nu har spillet det her spil. Jeg har en Moonbase, som det hedder, eller jo, Moonpool kalder man den, tror jeg også nok. Hvor jeg har fået bygget det, der hedder en Seamoth, som er en lille mini-ubåd. Hvor har vi ellers? Jamen, vi har fået bygget et scannerrum herinde. Der er et scannerrum, som hjælper med at scanne ting. Men igen, det er nogle ting, der bliver oplåst i løbet af spillet med alle de her blueprints, som man finder, og alle de her små ting her. Det er kameraer, jeg kan bruge via scannerrummet, for eksempel. Jeg kan lige hurtigt tage en lille tur igennem området. Scannerrummet, som vi snakker om, har vi her. Der er man så mulighed for at kunne scanne efter ting. Jeg tror, jeg har søgt efter Ruby sidst her. Der kan man stoppe scanning, hvis man har lyst til det. Og der er mulighed for at kunne scanne efter en masse andre ting også, for eksempel. Men det er langt senere, man får fat i scannerrummet, vil jeg sige. Det er når man virkelig har kæmpet sig igennem spillet. Og igen, har jeg akvarie. I starten, der skal man selv fange sin fisk og lave dem via det, der hedder en fabricator, der er ombord på livepotten. Og jeg tror faktisk også, at jeg har fået bygget en fabricator her. Den har jeg her, ja. Se, der har vi fabricator, der kan man tage ressourcer, basic materials, titanium, når man finder de her store metaldele rundt omkring i havbunden. Og her, så sådan, der er nogle fisk, de kan give vand. Så kan man lave vand, som vi kan se der, det er ude, den hedder en bladder fish. Og cooked fish vil jeg anbefale, når man så fanger nogle fisk. Det er, at man i starten kan man fange de her, især de her peepeds. Og de her, hvad hedder, boomerang fisk. Og så senere hen, så kan man få fat i nogle andre fisk, for eksempel, til det. Og man kan bygge en masse ting, men det kan komme ind på lidt senere. I dag, der er missionen, jeg skal en tur tilbage på The Aurora. Jeg skal prøve at se, om jeg kan finde nogle flere ting, jeg kan bruge til noget. Fordi jeg synes, jeg stadig mangler en masse opgraderingsmuligheder til mine køretøj. Og til det, der skal vi bruge min Seamoth i dag. Og man kan bare hop i den her nede forbunden af. Bum, jeg hopper i den. Kan slet. Og vi vender lige den her vej. All systems online. Alle systemer online. Det er de nemlig. Og
som vi kan se her, jamen, når man køber nogle forfærdelige simmer første gang, kan man kun dykke ned på 200 meter. Jeg har fået lavet, fordi jeg fandt, jeg tror der var i Aurora, der var fisk. Jeg tror der var ombord på i Aurora, jeg fandt sådan en, et macho inde i et laboratorie. Og vi kan se her, vi svømmer igennem noget, der hedder Creepwine Forest. Det er også en rigtig vigtig ting i starten. I starten, hvor man var svømmende, der har man kun 35 ilt, og ikke 135 ilt, som jeg har her. Og der er de her gule lysende tingester, man skal bruge for at kunne for eksempel kunne lave kniven. Og rundt omkring, der ligger de her kasser, der kan være ting i. For eksempel den, der er en ting, det er Mobile Vehicle Bay part. Når man så har scanneren, det man bygger først, det er kniven, og så vil jeg anbefale, at man laver scanneren først. Og så kan man så gå ud og scanne de her ting. Så man kan få de her blueprints, så man kan bygge. Plasker, sådan der. HMS Knud kan bare det her. Og man kan simpelthen se, hvad han kan man kalde sine ting, alle mulige forskellige ting. Der kan man se her. Det vi hørte der, det var en det var den her. Det er en stalker, de er også oppe ved de her creeper in forest, dem skal man være lidt opmærksom på. Man kan heldigvis finde frem. Og det de gør, og der er også en sandshark der. Og den er ikke så glad for, at den er der. Men det der ved det, det er som sagt de her stalkers, de lange her, der lige lidt langsnor krokodille. De samler de her scraps op, og det er dem man kan få titanium til at kunne bygge af. Nå, vi skal en tur ovenbord på den her. Og det vil sige, at det skal man først, når man har en masse forskellige ting. Ups. Har vi noget, vi kan bruge hernede, ikke? Der er nogle af de her supply crates, der lige ligger rundt omkring. Ja, batteri, jamen, vi kan altid bruge batteri. Jeg skal nu for eksempel bruge batteri. Det er jo da utroligt, kan der komme væk. Og floaters, når det her, de suger sig på. Nej, kræft, den sætter sig fast her. Er ikke der? Så er lige lidt væk. Ej, drop kan jeg. De kan godt suge sig fast på ens ting og prøve at suge energi frem. Ej, det gider vi ikke have. Og rundt omkring, der kan man finde sådan nogle som det der. Det hedder quartz, det kan man bruge til at lave lidt avancerede ting med, for eksempel. Men det kan man finde ud af, når man går ind i sin fabricator, kan man se, hvad der er for ingredienser, man skal bruge. Rundt omkring, også der omkring, hvor man er med sin iPod i starten, der kan man også finde de her, de fylder rigtig meget i inventory. Der kan man simpelthen gå ind og så få lavet titanium ud af den. Og rundt omkring ligger der også vragdele, der kan være ting, man kan bruge. Sådan en der igen. Og se. Ah, vand. Det er meget godt nogle gange, så skal man bruge meget vand. Nå, vi skal videre. Vi kan se skroget, og så står Roran. Den her har vi herover til vores højre side. Igen, som vi siger, man skal ikke prøve det her fra starten af. Man skal først gøre det, når man har rigtig mange af sine værktøjer. Både lasercutter og en repulsor cannon og så videre. Og repair tool for eksempel, når man får dem fabrikeret. Det her, i mine øjne, der skal man sørge for, at man får fabrikeret så mange af de her værktøjer så hurtigt som muligt. Man kan finde nogle blueprints for eksempel for lasercutter rundt omkring i de her kasser, jeg viste jer. Så der kan være noget der. Jeg skal prøve at se. Den har det ikke særlig godt. Sign, sådan der. Fordi når man kommer ombord, når man endelig kommer ombord heroppe, så kan der være den der. De er nogle lede af satan og sådan nogle små krabber der. Og det kan godt være flere. Når man kommer over, når man har scanner, så kan man faktisk scanne den der. Tror du eller ej? Hvad er du? Jeg kan høre dig.
flyv. Nå. Fordi for at kunne komme ind i Aurora, der skal man flytte de her kasser. Kasse. Og den der. Det skal vi have med. Og som vi kan se her, man kan få en fejlstænk, så nu kan vi se, nu tror jeg faktisk, jeg har taget en med for skægs skyld. Den signer jeg lige her til en quick slot, og så prøver jeg piltest for at vælge den. Slå wheelbrønden her på, og så kan vi se, at der er ikke meget i sådan fire signature, og der er flere ildebrænden ombord. Så derfor er jeg så fræk, og lige tager en ekstra med. Og ja, der skal man virkelig være opmærksom på, hvad der er. Og der findes de her PD'er, man kan tage, der er rundt omkring. Jeg tror nemlig, hvis man så går ind og kigger i sin data der, så kan man tage den, der hedder Codes and Clues. Og den man finder, det er den, der hedder Lab Access. Og så kan vi se 6483 af koden. Åh, man skal virkelig, fordi her der bobber man lidt. Niks. Så er den der. Og så kommer man her. Og der ligger PDR'erne. Og de, jeg ved ikke hvorfor de respawner igen. Men det er det åbenbart. Og så kan man gå over, og så kan man sige download data. Og så kan man åbne her også. Så kan man komme ud den vej. Sin flashlight med, så man så kigge rundt. Man kan også tage den, når det er non-functional. Jeg ved så ikke, hvorfor man skal også kunne tage den. Nå. Jeg kan se, at jeg har brug for luft, så jeg skal lige zoome tilbage, hvor jeg kom fra. Bum bum, og så lige hurtigt op. Og ned igen. Og der er sådan nogle luftlommer rundt omkring her på The Aurora. Og som vi kan se her, at vi har sådan en brændt dør. Og det er nemlig godt, at man har sin lasercutter. Så er der der. Og hold jer lige foran, det kan godt være skarpt lys. Og den bruger man simpelthen for at skære sig igennem de her lidt forbrændte, lidt halvsmeltede døre. De er nemlig lidt ødelagt. Og den kan man bare lige komme igennem. Derfor har man brug for laserscutteren. Så tager jeg den der frem igen. Og se hvad har vi her. Der er batteri med. De er meget gode at få. Så kan vi se her, vi kan komme op her, men vi skal lige hen og have, vi skal lige hen og huske at have downloadet her. Bum. Det er allerede noget, jeg har gjort, så det vil sige, at det var lidt snudt. Og man skal igennem den her dør her. Kigger man lige rundt, kan jeg være, der ligger noget, man skal bruge. Så skal man ned igennem den her dejlige tunnel. Ja, en masse rør. Og det kan være, at der ligger nogle... ja. Faktisk tænker jeg, det jeg lige fik samlet op og noget på den. Er der faktisk? Og
kan være nogle ting i de her kasser rundt omkring, så man skal lige være opmærksom på det. Og få noget luft. Godt så. Og allerede her. Jeg ser, der har vi en dør, der har det ikke så godt. Så når man har sin repair tool. Jeg kan lige reparere den. Åbne her, bum. Og se, nu har jeg en del af fejlsning, hvis jeg smider her, så kan jeg. Fordi der kan ligge ting og sager her i ildebrand, man skal bruge. Jeg tror ikke, det gør her. Og man kan gå videre her, man kan også vælge. Så nu går vi herover. Så er der ikke mere fuel på den, så kan jeg godt nok sige, ja, men jeg har samme en med der, den der, den dropper vi her, den der sejler vi bare. Oh. Og så når man har sin scanner, så kan man simpelthen scanne de her. Og det er prawnsuiten, simpelthen. Men jeg behøver jo ikke scanne den som sådan, fordi jeg har den allerede i forvejen. Men vi kan godt gøre det bare for skæs skyld. Prawnsuit fragment. Der har den i forvejen, så giver den ikke så meget. Så kan man måske finde nogle moduler her i. Storage module, yay. Der er mulighed for at kunne tag en scanning igen her. Bum, jeg tror også, hvis man tager og scanner en tre stykker af dem eller sådan noget, så tror jeg, at så er der noget at komme efter. Og den der. Og vi kan tage med repulsor cannon her. Tag de her kasser væk. Og der er ikke mere på. Godt, vi har samlet flere batterier op, så er der der. Det handler om, det er simpelthen at have nogle batterier med. Jeg tror, en 4 stykker er en god ting at have med her. Så kommer man ind i en masse, der er noget supplies, og der er kantine, der kan man. Og så der er lidt vand der for eksempel, der er noget nutrient blocks. Vi kan se her, jeg er allerede ved at være lidt thirsty. Jeg skal på det der, så er der der consume. Jeg kan tage en enkelt nutrient block, så er der der, så kører den. Det handler bare om at tage det her vand op. Men man skal selvfølgelig også sørge for, at man har pladsen til det. Og den her kan man scanne, man kan scanne bordet også, man kan scanne disken også, hvis det skulle det.
du også kalder en skraldspand. Men det er simpelthen bare for ren. Kosmetisk skyld. Jeg gider ikke gøre så meget med det, for jeg ved, der er ikke noget her, jeg kan som sådan en skaldscanner. Der ligger ikke nogen ting og sager, der er for meget vigtige lige nu. Og de her døre kan man ikke komme ind i. Og går man ned og kigger her. Der er for eksempel op, der er ild der. Og der er en punkt. Og så er der lige en quick slot. Der ligger jo pedager rundt omkring, som man får. Sengene kan man også scanne. Og den her, der kan man så open storage, men der står MTC, det vil sige, der er ikke en 100 par fisk i den alligevel. Og plakaten deroppe, den kan du tage af, hvis du har lyst til det. Hvis du tager noget health, så kan man hænge den op. Men igen, den fylder, så man skal lige være opmærksom på, at man måske skal nogle gange herover. Vi kan lige tage den play, bare for at være sikker på, at vi har taget den før. Godt så. Batterierne er meget godt at samle op. Kan være lidt lønt på dag, det gør det ikke. Empty. Man kan også tage taskerne, hvis man har lyst til det. Men jeg vil gerne befale dig at gøre det. Det er ikke til noget. Vi prøver at se her, hvor kan så komme. Hvor er det, vi kom fra? Det vi kom fra, så kan vi gå videre her. Nogle af PDR'en, der finder man koder, så man kan komme ind og kigge. Forskellige cabins, for eksempel cabin 1 her, for eksempel. Kigger man på sin PDA. Og jeg tror, det er note to self. Cargo bay code. Sweet offer. Det var 1869, så. Der er noget mere supplies. No signal. Oh, the black crate. Gider næsten ikke tage, jeg har ikke brug for det. Og så kan man også tage den der. Kan man udsmykke sine ting med det. Og man skal ikke gå ind i det der. Det kan altså. Går der. Går jeg over i inventory. Jeg vil drikke lidt af vand. Så kan vi se her, kaptenskortet, der er også en kode på. Så det vil sige igen over ved bogen der. Kig på det her, der er den high security terminal, kaptenskortet. Så trykker på den. Koden er 6279. Og den har en dobbeltseng, den kan man også scanne, så man har blueprinter på det. Man kan også scanne disken og stolen og det hele. Den der, og man kan også, hvis man har lyst til det, så kan man også gøre det. Så det er sådan lidt det, det handler om. Så har man fundet sig så meget som muligt. Jeg må se, hvor er det, jeg skulle hen? Nej, hvad? Vi skal henad igen.
tænker, der er noget der, der er værd at bruge. Så man går sådan vej, vej tilbage hertil. Går forbi alt det debris. Hopper over her. Og nu har jeg først fundet ud af, at jeg faktisk kan hoppe. Det er jeg vil trykke på trekant. Godt så. Vi skal have noget. Og så dykker vi igen. Og igen hele tiden holder jeg med, hvad vi har der. Batterier, jeg tror vi har rigelige batterier nu. Og ja, der kan godt være lidt mørkt, så det vil sige, vi er over inventory igen. Find en flashlight og sign til quick slot. Og den der. Og der ligger også en batteri, der ligger noget vand. PDA'er, noget health. Men som sagt, jeg har været herovre før, så alle PDA'erne, der er der ikke noget data på længere. Men bare for skæg skyld, så tager jeg dem. Det kunne være. Og så har vi den der. Og skal vi fælde lasercutteren igen. Hold for øjnene, det er skarpt lys. Men det handler simpelthen om at undersøge så mange ting som muligt. Men man skal hele tiden være opmærksom på, hvad jeg tager, hvad jeg har inventory, fordi inventory er ikke, har ikke plads til det hele, man samler op. Så det, man skal holde hele tiden øje med, det er sin luft, og så tager vi det her luft her, og så er der den der, så er vi lige på overfladen. Vi får noget luft. Det går så der her. Vi tager bare en nødshjem bare. Kun. Ja. Og de kan godt vide til, dem skal man bare lige være opmærksom på, de er der. Og der er nok meget godt lige at sin knive fremme. Fordi skal jeg lige lave den der. Det er sådan små parasitter. Ah, den er død, heldigvis er der. Men det er en masse parasitter. Nej, lige prøv at se. Jeg finder til at lige tage lidt health. Og lige. Ah, den er. Det er så her, når man har sin repair tool, at det så er meningen, man selvfølgelig reparerer den. De her breaches der. Men dem har jeg allerede repareret, så det vil sige, at de er allerede repareret hernede. Og hernede der er også de her skide små parasitter, så dem skal man være opmærksom på, når man selvfølgelig reparerer. Så får man gjort noget der, og jeg skal lige se, er der overhovedet noget i den her modul derovre? Det ser ikke sådan noget. Godt så. Og så er man egentlig bare tilbage os herovre med stierne. Og der. Og man følger vejen tilbage igen.
kommer hele vejen tilbage. Med kit der, først ikke kit der igen. Og tilbage. Godt så. Så vi har pompe, hvor vi var før, hvor vi startede før. Og det man egentlig skal, det man skal huske, man skal over mod det hjørne, der er derovre, hvor jeg peger lige nu. For ellers så kan det godt være, at man bliver sådan pænt meget fabrisk. Okay, kan ikke finde ud igen. Så det der handler om, det er, at man kommer ned her. Rundt der. Nede der. Under alt det der. Og se, der ligger en flashlight. Den har vi jo foran. Under der. Op her. Up. Og vi kan døgn igen. Push. Ned gennem hullet her. Og se, der kommer vi ind der. Reaktorrummet. Og jeg kan faktisk også godt vise, at der er faktisk en anden. En anden vej. Men også kan komme ind. Men det vil jeg tage ind i næste video. Nu her, hvor vi er. Har været igennem den første omgang. Undersøgelse er over. Og det er blevet dag mens. Og der er ikke nogen skidekrabber eller der. Der må jeg godt have en. Et eller andet sted. Der er nemlig en måde man kan komme op på også. Hvad så? Godt så. Men sådan der, så er vi tilbage til vores Simov. Der var så flink og rar og vente på os. Jeg kan ikke huske om det er den her vej. Jeg tror det er nemlig den der vej. Så er der også en anden mulighed for at komme ind i Auroraen et andet sted. Men det vil jeg vise jer næste gang. Jeg vender tilbage til Subnautica. Jeg håber I gider at følge serien, og hvis I har lyst til det, så skriv endelig i kommentarfeltet nedenunder, at hvis I vil have, jeg skal starte forfra, så I kan se det hele fra starten af, hvordan det egentlig går, hvad det egentlig går på, så må jeg meget gerne skrive det. Men I kan selvfølgelig også lige fortælle, at Subnautica Below Zero er udkommet, og det er en fortsættelse af spillet her. Så derfor har det her, jeg har det faktisk på PC'en, men lige nu vælger jeg ikke lige at gøre så meget ud af den lige nu, fordi jeg gerne vil have lov til at spille resten af det her spil færdigt først, for historien med her. Hvad der sker, hvad foregår der, hvorfor er vi her, hvordan kommer vi væk herfra igen, ikke? Så med det vil jeg sige tak for den gang. Det var super hyggeligt, at I gad at se med. Husk at subscribe på kanalen for flere sjove videoer, alt muligt, enten som Nordica, Minecraft, hvad der andet kommer. Flere VR titler også, vil der komme. Men tak for den gang. Vi ses derude, vi ses i fremtiden. Det bliver fedt. Zombie apocalypse.